Her har vi Dennis Lohmanns have. April 2010. Har endelig fået grønt lys til at fælde. Så jeg er i gang med hækken her. Den er snart hugget ned, kan I se her. Den er hugget ned her. Og Simon hygger der. Jeg kan lave stangspring for at komme herfra. Og kævler her fra nogle af de træer, vi har fældet. Og Jeppe har knoklet, sidder og hviler sig. Og stangspring, ja. Og der kan I se op i haven. Skal I se her. Det er vildt. Op bag haven her. Prøv lige at se alt det træ, der ligger her. Det skal brændes af det hele. Det skal brændes det hele. Og her der har vi det, der engang var swimmingpoolen. Så lad os nu se, hvordan det kommer til at se ud, når vi er færdige. Alle de her træer, der står her, de skulle også gerne fjernes. Men lad os nu se. Det er i hvert fald vildt. Helt vildt. Alle bambusserne er væk også. Elefantgræs. Væk. Ja, så er vi her igen. Juni 2011. Se, hvad der er sket her. Ser haven lidt anderledes ud, hva'? Se der. Nu er en zombie, der kommer op fra jorden af. Jeg vil i hovedet på her. Det er delvis modlys. For lov til at lige finde mig til